Jeg vil gerne bevise Pythagoras læresætning, som lyder a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Sagt med andre ord, den ene katete i anden plus den anden katete i anden er lige med hypotenusen i anden. Det skal så også siges, at Pythagoras læresætning kun kan anvendes på retvinklede trekanter. Og det vi ser her, det er et stort kvadrat, hvor indeni der er placeret et lille kvadrat. Og dermed også, har vi også at gøre med 3 eller 4 retvinklede trekanter. Det gælder, at for en trekant, der har den vinkelsum 180 grader. Og vi kan se, at den ene vinkel, den er retvinklet, ergo som de to andre vinkler til sammen giver 90 grader, eftersom 90 grader plus 90 grader giver 180 grader. Vi ved kvadratet inde i det store kvadrat, altså kvadratet med sidelængden c. Vi ved, at det er retvinklet, fordi at vi kan se, at vi har en ret linje hernede, og der ved vi, at der er 180 grader rundt. Og som sagt, så skulle de to vinkler til sammen give 90 grader, og 90 plus 90 giver 180, ergo må vinklen inde i kvadratet også være 90 grader. Vi kan så sige, at a plus b, som er sidelængden på det store kvadrat, i anden, er lige med c i anden, og c, det er så sidelængden på det lille kvadrat. Plus, og så har vi så vores formel for arealet af en trekant, som er en halv gange højde gange grundlinje. Og a og b, det er så henholdsvis vores højde og grundlinje. Vi skal så huske, at vi har 4 trekanter, og derfor skriver vi et firtal her. Vi kan således reducere vores ligning her, eftersom vi ved, at kvadratet på en toledet størrelse kan omskrives til kvadratet på første led plus kvadratet på andet led plus det dobbelte produkt. Det vil sige a i anden plus b i anden plus 2ab. Lige med c i anden plus 4 gange en halv gange AB. Vi kan så reducere vores udtryk yderligere, eftersom vi har 2AB på den her side, og vi herover har 4 gange en halv, som også giver 2 gange AB. Ergo så har vi 2AB på begge sider, og på den måde kan vi bare smide det væk. Det vil så sige, at vi ender ud med at have a i anden plus b i anden, som bliver lige med c i anden. Og så er vi pludselig nået frem til Pythagoras læresætning, som det hele startede med.